Fredericia Isolering foretager primært isolering af privatboliger. Vi isolerer med papiruld fra Papiruld Danmark. Det er den originale papiruld. Papiruldsisolering, det er en effektiv, miljørigtig og billig form for isolering. Processen den starter ude i vores trailer, uden for huset, ude på vejen, så der kommer ingen materialer igennem huset. De bliver blæst ind igennem slangen, og de to former for isolering, vi gør det mest i, det er loftisolering og hulmursisolering. Her ser vi en loftisolering. På loftet isolerer vi ved først at slå lidt vindbegrænsning på ude ved spærene og hæve gangbroen, og så blæser vi papirulden ud på loftet. Og som man kan se, så kommer det til at ligge som en dyne hen over loftet, som er rigtig god til at holde på varmen. Papiruld Danmark er de eneste på markedet, der har fremstillet et produkt specielt velegnet til isolering af hulmur. Hulmursisolering foregår nemt igennem et hul i en fuge, hvor materialet blæses ind, og efterfølgende lukkes det med mørtel, der matcher den eksisterende fuge. Er du interesseret i at få et uforpligtende tilbud, så ring til Fredericia Isolering.